I dag, I dag er det blevet uh, mandag klokken er 20.10 og uh, det var planen at vi skulle køre fra Rotterdam til uh, til Schweiz til vores næste destination men uh, da vi ankom her uh, fortalte han os om en uh, by uh, en, en flot uh, medieval, hvad kalder man det på dansk, middelalderby. I, øh, I Frankrig, som øh, ligger lige på den anden side af grænsen. Øh, Lars, som øh, han bor i, ligger tæt på grænsen til Frankrig. Så vi tager lige en smut til Frankrig, som jo ikke var planen. Men øh, det kommer vi så til alligevel. Det bliver så et, et ekstra øh, land, vi kommer til at besøge øh, på vores tur. Så vi tager til Strasbourg i øh, Frankrig. Der er ca. 45 km øh, kørsel herfra, så så har vi kigger på den, og når vi er faldet derfra bliver der nok en time tid, tænker jeg, og øh, kører tilbage hertil igen, og hvor vi så kører i vores egen bil tilbage øh, til den destination, vi skulle have været i i Schweiz. Så nu går vejen til Strasbourg. Nu går turen til Strasbourg. Nu går turen til. Strasbourg. <laughs> så, så nu går turen til Strasbourg. Så er vi lige øh, ved at forlade Kiel. Her er skiltet, og Kiel er den sidste by i Tyskland. Og på den anden side af den her bro, så kommer vi over til Frankrig. Og øh, åbenbart så er det broen her, der skiller mellem og præcis her kommer skiltet til Frankrig. Og nu er vi inde i Frankrig herfra. Så, velkommen til Frankrig. Så lad jeg mig på og bruge dig her. Så det er det, jeg samler ikke, så det er det, jeg kan tage. Jeg har det, jeg har det, jeg er ikke jeg Uh, nå, no, ja, nu glemte jeg, vi, skal, vi taler jo på dansk i den her video. Men uh, nu er vi kommet til Strasbourg. Og så uh, starter vi lige med at optage her. Vi kommer forbi her, den første kanal her. Og derover er der nogle... Prøv at se derovre, der er Bianca, Lille der hus derovre. Er det Man kan slet ikke se på, ja. på billedet. Ja. Oh ja, vi ved, aldrig, hvornår det bliver færdig. Ja, jeg ved ikke, hvad kirken hedder, men uh, jeg skriver det nok, i, uh, når det er, at uh, jeg redigerer videoerne. Uh, jeg skal have nogle flere oplysninger omkring kirken bag mig. Uh, men det er i hvert fald en uh, rigtig flot og høj kirke. Man bliver helt overvældet, når man står lige over for den ja, vi kunne ikke komme ind for at se den. der er bestemte besøgstider eller åbningstider. Og det, de åbner først om en time, og der er vi nok gået herfra. Så vi tager fortsætter lige turen rundt i centrum lidt mere endnu, inden vi kører tilbage til Tyskland igen. så er vi lige kommet til en lille plads, åben plads, på der hedder Place Gutenberg. Alle de tyske navne, selvom vi er i Frankrig. Og øh, her er der så en dejlig bygning. Og en statue af en eller anden, øh, som jeg ikke ved, hvad der står, står på fransk. Og herover har vi så et Og Og der, deroppe, der sidder der Dada! Dada! vinkel. Og uh, her kommer Maja. Maja! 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 I den! Og så... Åh! Oh, nu, nu kommer der igen derop. Og så står Bianca og ved at tage billeder af sin teodor. På... <laughs> jeg har betalt for hendes sur, men det er Bamsen, der, der rider på, på hesten, og ikke hende. Så nu sætter han sig. Bianca! Ja? Det mig, ja. Hvis vi nogensinde kommer igen, og andre, der kommer her til øh, Strasbourg, så er der en, øh, en halal-restaurant her i der hedder Musa-restaurant. Så det er, jo, det er noget, jeg lagde mærke til, der gik forbi. Men øhm, ja, der er altså... Det er det så vanlige. Det er jo nok sådan en øh, fastfood-sted også. Nu er vi lige ankommet til øh, Strasbourg Main Station, eller deres togstation. Og øh, det er sådan et monstrum, der står midt i det hele. <littet> lidt moderne bygningsværk med alle de her billeder ovenpå. Og så er der, lige til venstre, er der gamle bygninger. Og så er en masse flag. Der er også det danske flag på, kan jeg se. Det er den her åbne plads. Okay, så. Men indenfor ser den noget anderledes ud. Den følger så de her konstruktioner, der er udenfor, på siderne af af den her sådan moderne kuppel, der er lavet. er det på Ja. Vi er netop ankommet til vores næste destination, som er i en lille, lille... Øh, flække, der hedder Sjønen Grund. Og øh, vi har valgt at overnatte på et øh, campingplads i en hytte. Øh, der holder bilen. Og her er receptionen, som vi lige hvor lige, vi lige har tjekket ind. Og her kommer Maja gående. <laughs> Uden sko på. Og øh, her til højre kan vi så se vores lille lille hytte, som vi skal bo i. Okay, så har vi et par, en, ja et par senge her og en køjeseng og en kommode og en stumtjener, Det er hvad der er her i den her hytte her. Alt andet toiletter og, så, og lignende, det er udenfor, og bad er også udenfor. Og øh, her er, nede er så den lille by. Lige mit Nej, ikke, ikke, lige nu. Og øh, her, der er der. under er der den her lille by, som hedder grund. Og på den anden side er der noget andet. Jeg ved ikke, hvad det er. Men her øh, er udsigten til vores bjerg overfor. Øh, men det er en enkelt overnatning, inden vi skal køre videre til Italien. Næste, det, næste stop bliver Torino. Men øh, this is it. Så nu er jeg lige finde noget mad frem. Uh, okay, vi skal se noget Spider-Man-gymnastik, uh, udført af Dada og Rana. Spider-Man Er det ikke Okay, vi starter lige forfra. Kom. Yeah. Så <laughs> so, godt, fint, lad os komme videre.